Velkommen til Sestria. Det her skiområde er for alle. Alle, der er noget for en lær smag. Vi kommer lige fra Sestria, sammenhængende med South Jules og Clavière og San Siqueiro og mange andre gode små steder. Vi er på vej mod det, der hedder South Jules nu, som ligger under trægrænsen. Una ferne branca by. Vi stopper her halvvejs mod Sauce og går ind og spiser noget klassisk italiensk mad i form af pizza. Buongiorno. Buongiorno. Sestriaområdet er et fantastisk skiområde. Masser af lifter, lidt gammeldags lifter, men de fører os op, og vi har masser af skiløb, og det er det gode ved det. Og mandag, når vi kører vores udvidede pistevisning, slutter vi altid her på toppen af South Jules, hvor vi kører helt i bund til San Siqueiro af den olympiske pist og direkte ned på afterski, hvor vi skal have en stor dejlig kold øl. Una birra per favore.